Ståle, I har købt Federico Santander i Paraguay nu, og han tiltræder på en femårig aftale. Hvad er det for en spiller, der kommer til København? Det er en spiller, som vi mener har lidt af det hele. Han er stor og stærk, men samtidig bevægelig, rimelig hurtig, og en spiller, som forhåbentligvis kan holde fysik og mål og bane vej for andre. Hvad betyder det for jeres muligheder som hold, at I nu har en spiller af den type? Det betyder meget, fordi at han kan spille alene foran. Han kan spille sammen med forskellige spillertyper, fordi at han er rimelig alsidig selv. Så vi er glade for det, og så må vi alle hjælpe den, sådan at overgangen bliver så smooth som muligt, og at tilpasningen bliver så smooth og hurtig som muligt. Og det gælder alt fra nedre C til sektion 12 til træner til støtteapparat. I har nu hentet fire spillere ind i det her transfervindue. Benjamin Verbitz, Kasper Kusk, Peter Ankersen og nu er altså Federico Santander her. Hvordan ser du det transfervindue, I er kommet i gang med her? Det havde vi nok været rimelig tilfreds med, hvis du havde spurgt mig for en måned siden. Vi har forstærket os på, eller forstærket konkurrenceevnen på mange positioner. Vi er i en svær situation med alle de langtidsskadene. Det synes vi, at vi har fått demme okay op for. Og så håber vi, at de, som er meldt klare relativt hurtigt, bliver klare. Så får vi en slagkraftig tropp fra starten, og så må vi se, hvad de sidste 14 dagene af august bringer i forhold til den situation, der som er med skader kontra hvem som der er tilgængelig. Kampen sparkes i gang af Unibet.